What up guys? Jeg ved godt, det er noget tid siden, der har kommet noget høfeber og noget ny rute på arbejde, der gjorde sådan, at jeg havde ingen energi. Jeg gik fra 100% ned til 25%, når jeg kom hjem, så jeg havde ikke energi til at sidde og være kreativ med redigering og så videre. Det beklager jeg. Der har også været EM, det skulle vi også have fokus på. Vi røg desværre ud her den anden dag, så nu er det også gone, men sådan er det. Jeg er tilbage igen. Video onsdag og søndag. Lad os prøve det, så vi kan holde det. I dag der skal vi se noget PR. Noget rip PR med noget squat og en enkelt PR ned fra fitness af, som jeg livestreamede på 130 kilo. Woop, det bliver nice. Og så kommer lige en armlægning med mig og Dune også til sidst i videoen. Og det kan jeg også se i dag. Så det skal I glæde til. Så kommer der video igen på onsdag, der kører vi noget cardio. Og så næste søndag igen kører vi noget video ned fra armlægningsklubben, som jeg har været nede og filme også. Så nyd videoen. Og det skal vi bruge blandt andet til at lave noget smoothie med. Det er tæt på at fylde på dig. Det er altså. Læk. Show dem, man. Så er vi her igen. Så er vi nede i fitnesslokalet. Det er dyrt. Oh yeah. Det er helt dyrt. Det råder ikke. Det er meget dyrt, som I kan se. Jeg passer meget godt på det. Er du klar, Nath? Hvad er det, vi skal ske nu, siden du tager dem der på? Det skal ske, det er, at vi skal træne benene af, så vi skal squat. Benhår. Hvorfor tager du dem der på? De får lige få noget... Er du bange for, at dine knæ går i stykker? For at få noget støtte til mit knæ, så jeg kan løfte flere kilo, og det beskytter lidt. Hvad hedder den? Det hedder knee sleeve. Hvad hedder det? Knee sleeve. De er sygt gode, når man... kører squat, de giver sygt god støtte, de er bare rart på. Så jeg har også fået Niklas af skamme, for dem kunne han ikke passe. Fordi han har små ben åbenbart. Ja, jeg bruger medium, nu du bruger large. Ja, de har kæmpe skinkel over her. Så det skal nok blive godt at træne noget ben i dag. Alright. Right. Den er helt sikker. Så får vi sgu løftet lidt, og jeg har lige lavet min PR på squat, den er 120, og den er lige lavet for 2 reps, så det er en rep PR. Jeg har kørt den på 2, så nu skal jeg lige køre squat nogle gange mere, så kan jeg faktisk lave en ny PR, måske 130, hvem ved. Siden I ser det her, der har jeg også lavet en PR på 130 kg nede fra fitness af, og det ser jeg lige hurtigt kort her, inden vi går videre i videoen. Nu er vi også godt most, så nu kan vi bare lidt arme for sjov, inden vi er helt done for i dag. Så, yep. Og der kører vi bare lidt stille og roligt mod hinanden. Så får du sådan det samme pump hele tiden. Det skal jeg ikke. Nej.
Skal vi holde væk her? Ja. Klar. Ja. Fuck dig, man. Jeg holder den der kilder. Ny her. Stark. Ja, nice. Du ved mig nu. Prøv bare at køre det, du skal. Okay, skal jeg holde kalden? Ja, så kan jeg holde kalden. Du er nødt til ikke at... Åh, jeg kan godt lade. Åh, den er holdt nede. Åh, jeg har brugt den. Nå, man lige slipper. Det gjorde sygt ud af mig, der tager fra start. Det gjorde det af mig. Ja, jeg er nødt til at slippe langsomt, kunne jeg mærke. Ellers så gjorde det sygt ind. Det bouncer der. Åh, det gør ondt. Fuck. Jamen, det slipper det spændt ja, der. Ja, ja, det gør det. Shit, man. Åh, det gør ondt. Ja. Ej, det føles mærkeligt. Åh, det gør ondt. Det føles helt mærkeligt. Det synes du, du var på at køre? Ja. Tak for i dag, guys. Tak fik jeg altså med. Husk at smide et like. Husk at smide tryk på ringklokken, så I får videoen op hver gang. Så I kan følge vores proces. Indtil videre i hvert fald rigtig god video med P og det hele. På min side. Hvad siger jeg? Jeg laver ikke noget. Ej, det kommer. Vi ses, guys. Ses næste video. Yep. Yep.